dag på dag på dag. Tiden, den blodsuger, gør mine dage flygtige som billeder, der glider forbi mig. Kommer du ikke snart, Elif? Jeg kommer nu. Hvad var det, du lavede? Nej, jeg prøvede bare at huske. Tak for i dag. Selv tak. Det kan være, hvornår det skal være. Det er mit første barn. Jeg glæder mig. Judith. Hvad tænker du på? For et øjeblik siden, der var det hele så stærkt og så vigtigt. Jeg kan næsten ikke huske, hvad det var, vi gjorde. Men er det ikke det, der er så skønt? Vi skulle det samme hver eneste dag. Jeg synes, jeg havde hele det her aften. Skønne mænd her de sidste 3 dage. Du virker også enormt dejlig. Hej far, hej mor. Hej unge. Hvad hedder du? Jeg hedder Anna Margareta. Hvad hedder du? Nikla. Hvad skal jeg lave i dag? Du skal på skovtur med børnehaven. Yippie! Jeg ved, at Madame Data var til mig i dag. Du skal være skolelæge. Jeg skal være skolelærer. Og se, vi har biler i dag. Og I har cykler, piger. Yeah.
Elif. Jeg er jeres lærer i dag. Jeg går ud fra, at jeg har haft lidt tid til at lære hinanden lidt at kende. Hvad klasse er I? 8. alfa, og vi har haft 2 timer sammen allerede. Det er godt. Jamen, så kan vi lige så godt gå i gang med det samme. I dag, det skal vi høre om livet i fortiden. Jeg ser et hus fra den tid. Det var meget almindeligt, at man beslaglagde det samme hus. I mange år gange, måske hele livet. Det står her, at det var helt almindeligt, at folk havde de samme børn i mange år, måske hele livet. Vil det sige, at man kun havde én far og én mor? Man havde de samme børn og de samme forældre hele livet. Det lyder kedeligt. Så havde man jo også det samme arbejde, dag ud af dagen. Altså, man vidste kun noget om det arbejde, man selv lavede. Og ingenting om det, de andre lavede. Hvad laver ham manden med barken? Mm, kom se engang. Ja, han var tjener. Han levede af at bære dulmende alkohol rundt. Lade han så kun det hver dag? Ja. Ja, han bare det der dulmende alkohol rundt det samme sted. Hver eneste dag. Det lyder ikke rart. Nej, det tror jeg altid heller ikke, det har været. Hele tiden nyt. Nye ansigter. Nye stemmer. Nye venner. Elif, det er Inge, Trine og Morten. Vi er jeres venner i dag. Vi skulle spise noget middag sammen. Ja, nå, sådan ser I ud. Ja. Kom indenfor. Tak. Jeg er med næsten færdig. Hej. Jose. Hej. Jose. Elif. Velkommen. Tak. Elif. Hej. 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 Har I ingen børn? Nej, nej, ikke i dag. Nå. Skål. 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 Velkommen. Tak. Skål. Nå. Ja. Mm. Hej. Hej. Jose. Agge. Kom ind. Agge. Elif. Agge. Inge. Ja, så er vi hos alle sammen. Så kan vi godt gå til bordet. Det er jo lidt af en dævl, den her. Ja, ja. Ja. Du har så været dommer, hører jeg. Ja. Hvordan var det så at være dommer, mener jeg? Det var lidt mærkeligt, faktisk. Der var blandt andet en ret ubehagelig sag med en ældre mand, som jeg skulle dømme. Han var pludselig gået amok forleden dag. Amok lige frem? Ja. Han havde knust en masse ruder og skåret bildæk op, og jeg sad så der og skulle dømme ham. Og jeg prøvede virkelig at tale ham til rette og få ham til at forstå eller indse, at det var forkert, det han havde gjort. Mm. Og han havde i øvrigt gjort det samme et par gange før, men han virkede faktisk umenneskelig. Jeg har også mødt sådan nogle af de der fastlåste et par gange. Det var meget ubehageligt. Mm. Ja. Jeg husker en af dem, der sagde, sådan er jeg bare. De kan slet ikke tage imod noget nyt. Jeg tror ikke, man kan hjælpe dem på en eller anden måde. Jeg er desværre bange for, at ikke lade sig gøre. Nej, jeg synes, hvis ikke bare de skal have lov til at være, som de er. Altså, mener du virkelig det? Vel, gør I da det. I kan lige så godt se sandheden i øjnene, venner. Det er jo altså ikke alle, der synes, det er lige sjovt at vågne op til en ny kone hver dag. Det kan jeg slet ikke forstå, du kan mene, Arke. Vi skal da hjælpe dem. Jeg bestemmer da selv, hvad jeg skal mene. Og hvis ikke I kan tåle at høre sandheden, så siger jeg farvel og tak for i aften. Farvel og tak for i aften. Det er i hvert fald noget dejligt mad, du har lavet. Skål. Skål. Jo, skål. Så godt.
Godnat. Godnat. Tak for en dejlig dag. I lige måde. Godnat, skat. Godnat, mor, og tak for en dejlig dag. Ja, i lige måde. Sov godt. Overalt en verden er nutid. Jeg er ved at drukne i en verden uden datid. Vågner jeg en dag rigere, en dag fattigere. Ham Arke der, var han ikke meget mærkelig? Det må være muligt at skabe sig en sammenhæng i livshistorien. I stedet for hver morgen at indlede et nyt liv. Hvad laver du? Skyllet op på den. Ikke noget. Sidder du og taler med dig selv? Nej, jeg bliver bare ked af det. Jeg kom til at tænke på alt det, vi har haft sammen, der var godt i dag. Det er væk i morgen. Ja, så fandt jeg på at fortælle det hele til den her. For at huske det, for at beholde det. Nu skal du passe på, at du ikke bliver en fastlåst personlighed. Kommer du ikke med i seng? Jeg skal lige gøre det her færdigt. Skynd dig. Jeg har taget min bil. Han vil ikke være klokkeblomst, og så kan vi jo ikke flyve. Hvad med dig selv? Du vil jo heller aldrig være klokkeblomst. Så er jeg klokkeblomst. Pring, pring. Lidt tryllestøv. Og så kan vi flyve. Skal du ikke også flyve? Pling. Kom. Kom så, Nana. Hvad hedder I så? Vi hedder Dagny og Ars, og vi skal spille teater i dag. Men vi skal nok bare øve os lidt mere. Kom! Du er ret god til at flyve. Du klarer det da også meget godt. Nej, jeg mener bare, at jeg synes, du er ret god til det der med børn. Jeg kan godt lide børn. Hvad er du god til? Det ved jeg ikke. Man er kun god til noget, når man er sammen med nogen. Hvad skal du lave i dag? Fødevarestatus. Hvad med dig? Jern- og Metalcenteret. Jeg har lyst til at se dig. Var det ikke en god idé? Det var en overraskelse. Næsten som om vi har stjålet en eftermiddag. Har vi jo faktisk også. Sådan et par 20 her midt på dagen.
Skulle vi ikke tage ud og svømme? Verdensrekordholderen Max Fitz, den 22-årige amerikaner på bane 4, regnedes af alle for at være favorit i denne disciplin. Han fører her, hvor vi nærmer 100 meter. Det må være underligt at leve dengang. Ja. Tænk at gøre det samme hver eneste dag. Prøv lige at forestille dig at svømme rundt der som en sindssyg. Jamen dag ud og dag ind, og så bare for at prøve at komme først. Prøv lige at se ham der. Prøv lige at se. Se. Prøv lige at se ham. Ja! Selvfølgelig er der altid en masse personale her på plejehjemmet. Lige meget hvilket værelse man opholder sig på. Men det er alligevel noget andet med dem, der kommer frivilligt. Ens børn. Var det Marianne, du hed? Maja. Maja. Det er rart med besøg. Det er ikke alle ens børn, der husker at komme forbi. Nå, det er måske også bedst sådan. Jeg kan efterhånden snart ikke huske hverken navn eller ansigter. Hvad er det med jer to? I virker så glade. Hvad er der sket med jer? Ja, jeg har bare været fødevarecenter for at gøre op for mig, der var blevet brugt af de forskellige varer. Ja, det er ikke det, jeg taler om. Ja, det er noget i jeres øjne. De stråler. I ser slet ikke ud som dem, jeg plejer at få. Det er ikke. Vi har bare været ude at svømme. Ja, der kan du selv se. Jeg tror også, I er ude og svømme. Vores børn i dag spiller teater. Har du ikke lyst til at komme med? Ah, nej. Ved du hvad? Jeg er gammel og træt. De vil blive så glade. Tænk at have dig som mormor. Så lad gå. Men så må I love at hente mig her, ikke? Mm. Skal vi nok. Nu skal jeg. Vi ses. Ha' det godt så længe. Har du haft en god tur? Synes du også, vi er ude at svømme? Jeg elsker at være ude at svømme. Den er ikke så festlig, den her. Prøv at lukke øjnene. Jeg troede, vi skulle ud. Mhm. Vent et øjeblik. Sådan. Luk øjnene op. Var den smuk? Mm-hmm. Tusind tak. Hvad er det? Du skal ikke se det over. Det er en mand, jeg havde for et par dage siden. God aften. God aften. Vi hedder Palle og... Astrid. Hej. Ja, Maja. Elif. Jeg sad det lige før, hva'? Mm. Hvad skal jeres børn spille? Romeo og Julia. Ja, vores skal spille balkon og træ. Det var da morsomt.
dag. Nu må du bort herfra. Men ikke længere end den fangende fugl, som pigebarnet leger med. Hun slipper den som en lænket fange, og så trækker hun den tilbage ved sin silkesnor. I al sin ømhed skinsyg på dens frihed. Åh, gid jeg var din fugl. Jeg gider du var. Så tror jeg blot, jeg knuste dig ved kærtegn. Godnat, godnat. Så sidder jeg afskudt sorgen. Jeg står og siger godnat til det i morgen. Er noget galt? Jeg skal ønske mig en mand til i morgen. Mm-hmm. Har du gjort det? Ja. Det kan bare ikke lade sig gøre. Nej. Mit ønske kunne heller ikke lade sig gøre. Hvad er det, du gør? Jeg gemmer den. Jamen, den hører til her. Jeg kan få glæde af den igen i morgen. Jeg vil gerne beholde den. Prøv lige at komme her og sætte dig. Hvad er det, du har der? Mit liv. Jeg indtaler en masse ting fra mit liv, de her små bånd. Det kan du da ikke. Du fastholder jo det hele. Vil du ikke godt indtale noget? Så er du med i mit liv. Klar. Alting er anderledes. Verden er til. Nogle siger, at verden blev skabt for 65 millioner år siden. Men det gjorde den ikke. Den blev skabt i morges. Gjorde vi dig forskrækket? Jo, jeg bliver faktisk lidt forskrækket. Madame Data er nok ikke i tvivl om, hvad jeg trænger til. Hvad trænger du til? Afveksling. Det er derfor, jeg har fået dig. Jeg har været hjemme længe. Hvor lang tid er det siden? En måned. Det er lang tid uden at komme ud. Hvor gammel er fyren der, tror du? 5-6 måneder, tror jeg. Tror du det? Han virker så lille. Jeg tror ikke, hun er 3-4 måneder. 3? Jeg ved. Prøv lige at se efter. Nej, du har ret. Han er lige knap et halvt år. Og så hedder han Noah. Noah? Ja. Hej, lille Noah. Gider du ikke se, hvad jeg skal i dag? Mhm. Men du er stadigvæk overlov. Jeg skal hjælpe tjenesten. Jamen, jeg troede, du skulle være hjemme og underholde mig. Ja. Det synes jeg også, det plejer at være, når der er baby. Nå, sådan skulle det altså ikke være i dag. Godmorgen, og velkommen til Datacentralen. Rød i Lisa til jobfordelingen. Hjælpetjenesten, hvor finder jeg det? Det er på anden sal. Tak. Blå søs til parfordelingen. Godmorgen, og velkommen til en ny dag på Datacentralen. Du er Elif. Elif. Her er du. Her er din sag. Og dit tøj. Du skal tale med en kvinde i rum 4. Varenka. Hun er en fastlåst personlighed. Dine spørgsmål og din rådgivningsmanual ligger i mappen. Nå. Jeg hedder Elif.
Du må så blive Varenka. Ja, jeg er Varenka. Og du havde noget, du gerne ville tale med mig om? Ja. Det startede faktisk allerede, da jeg var på din alder. Det nye system, det var lige blevet indført, og alle var så glade for at få en ny partner hver dag. Og så pludselig så fik jeg en ny mand, der var helt anderledes end alle de andre. Der skete noget imellem os. Ja. Det lyder mærkeligt. Vi ønskede at få en dag mere sammen. Eller måske flere. Fik I så det? Jeg så ham aldrig mere. Men jeg glemte ham heller aldrig. Forstår du overhovedet, hvad jeg taler om? Jo, det må man jo ikke. Har du beholdt nogle minder? Ja. Men jeg har været meget forsigtig. Du må ikke sige til nogen. Tøj. Billeder. Og andre ting. Har du aldrig ønsket at gøre sådan noget? Jeg tror lige, jeg vil læse noget op for dig. Nej, nej, jeg kender alle svarene. Men sig mig, har du aldrig drømt om at kunne holde fast i det hele? Her er det, du må arbejde med dig selv. Du må glædes ved din nye partner. Og bevidst. Du må glædes ved din nye partner. Og ved bevidstheden om, at hver ny dag bringer glæde og nye oplevelser. Tak for i dag. Husk at aflevere dine anvisninger. Elif? Elif? Vi lukker nu. Hej. Du må være Elif. Tak for i dag. Jeg er Kieran. Jeg er din ven i dag. Husk at aflevere dine anvisninger. Ja, jeg er så Elif. Ja. Hej. Ja. Det var godt, jeg fandt dig. Jeg har sådan en ro for at tale med nogen. Mm. Det er jo det, man har venner til, ikke? Jo, jo. Ja. Det er godt at have en god ven. Jeg kom lige fra hospitalet. Det tog lidt hårdt på mig. Det er rart at være ude igen. Er du syg? Bare, nej, ikke mig. Nej, det er Signe, min kone i dag. Ja, hun er så syg. Jeg kan næsten ikke holde ud at være inde på hospitalet. Sådan noget, det kan man kun holde til en dag. Så ikke mere. Så, i morgen vil jeg selvfølgelig stadigvæk tænke på hende. Men så vil jeg vide, at hun har en ny mand. En god mand, der kan tage sig af hende og give hende omsorg og pleje. For et par dage siden, i forgårsvej, der mødte jeg Maja. Jeg tænker stadigvæk på hende. Men jeg kan ikke slå hende ud af mine tanker, jeg vil heller ikke. Faktisk så drømmer jeg om at møde hende igen. Det her er et godt råd for en god ven. Du har haft din oplevelse med Maja. Du har givet hende, hvad du kunne give hende, og hun har givet dig, hvad hun kunne give dig. Alt det der ved jeg jo godt. Men alligevel så drømmer jeg om det. Altså hende Maja, der åbenbart er så speciel. Hende ønsker du at møde igen. Velvidende, at du vil forhindre mig eller en anden i at opleve hende. Altså for mig, der er hun enestående. For andre, der vil hun bare være almindelig. Altså du har haft din oplevelse med hende. Hvis du møder hende igen, så kan det være en skuffelse. Undskyld.
Lige et øjeblik. Maja! Maja! Undskyld. Til at gå ind igen. Jeg har tænkt sådan på dig. Du har stadigvæk kjolen. Men den er smuk. Kom. Du må ikke opsøge mig på den her måde. Det er håbløst. Nej, det er ikke håbløst. Vi er sammen nu. Vi er jo ikke sammen. Vi stjæler igen. Vi er sammen med andre. Der må være en anden måde at leve på. Ikke bare sådan her dag for dag. Man må kunne leve i en sammenhæng. Er der en anden måde? Du har ring på. Ja. Min mand i dag fandt den frem til mig. Hvis du skal bære ring, så skal jeg nok give dig den på. Jeg er nødt til at gå tilbage nu. Blive hos mig. Du får en ny kone i morgen. Du vil hurtigt glemme mig. Jeg finder på noget. Jeg gør et eller andet. Er du med, hvis jeg finder på noget? Er du? Jeg skal bare skynde mig afsted. Jeg skal arbejde på datacentralen i dag. Jamen, hvad nu hvis vi har børn? Nå ja.
Men kan du så ikke tage dig af det? Vi ses. Sagde du snore? Ja, det hedder jeg. Jeg kommer ned i en etage for højt op. Op hos Kirsten Giftekniv. Hvad mener du? Ja, det er deroppe, man bliver svejset sammen. Hvis du har været nysgerrig, så kan du se, hvem du vågner med i morgen. Har du arbejdet derovre? Nej, ikke der, men i kontrolgruppen. Hvad kontrollerer de der? Er der ikke indløber modstridende ordre? Som for eksempel to, der har været gift før, ikke får hinanden igen? Nej, prøv lige at forestille dig det engang. At man vågner op sammen med en, man har haft før. Der er nogen gode maskiner, når det sker. Altså normalt er det noget med, at den data ordner helt automatisk. Hende kan man stole på. Men der er altid ændringer lige til det sidste. Altså det kan være en, der er syg, eller en lejlighed, der ikke er blevet færdig til tiden, eller den slags. Og dem indfører man så i hånden, bag hendes ryg, så at sige. Har jeg trykket? Nej, jeg tror lige, jeg skal trykke. Og så kører man ændringerne igennem et kontrolprogram, for at rette fejlen, ikke? Det kan være en... Prøv at forestille dig, en dame i en barneseng, eller tre mænd i samme seng, eller en lesbisk sammen med en mand, eller ja, den slags. Det bliver virkelig sjuskede, ikke? Dem sorterer man om dataen så bare fra? Jeps, så man får rette fejlene. Ej, det er bittert, at man skal komme sent hjem netop i dag. Jeg snakkede så godt med konen. Blondine, hvordan er din i dag? Varmblodig. Og ingen børn. Trænger til en aften uden unger. Og så sidder jeg her. Jeg henter lige nogle flere kort. Det er næsten brugt op. Nej, der er der nok i dem her. Nej, nej, jeg henter lige nogle flere. Nej, hey! Det er da ikke, det er ikke nødvendigt. Grøn enamel til hjælpetjenesten. Grøn enamel til hjælpetjenesten. Hurtigt. Tag din plads. Kan jeg hjælpe dig med noget? Nej, jeg havde bare lidt ekstra tid, så jeg ville se mig lidt omkring. Ja. Ja, det må du da gerne. Der er nu ikke noget særligt at se her. Jeg tænkte bare om ikke, der kunne opstå misbrug. Misbrug? Hvem skulle da være interesseret i det? Ja, hvad skulle man opnå? Nå, hvis man nu trækker sit personlige kort ud, og man så tildeler sig selv i en stor lejlighed eller en stor villa i morgen, jamen, det kunne man vel godt, hvis man tog kortet med op i afdelingen, hvor boliger fordeles. Men det ville jo bare betyde, at man fik uddelt små lejligheder de kommende dage, indtil forskellen var udlignet, så hvad skulle man få ud af det? Nej, det er også rigtigt. Men det er vel også svært at trække sit personlige kort ud af det, ikke? Nej. Overhovedet ikke. Du skal bare indtaste dit personnummer. Nej, du behøver ikke vise mig det. Hvorfor ikke? Jeg har jo sagt, at det ikke kan misbruges. Nej. Altså først personnummeret. Og så ud. Og så... Snip. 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 Sådan. Forresten så er der ikke noget hændeligt ved det. Jamen, du kan læse det hele i beskrivelsen derovre. Tak. Selv tak. Datacentralen.
gjort? Jeg har vundet over Madame Datum. Jeg har løjet. Misbrugt andres tillid. Jeg har svigtet og bedraget. Det var da noget forfærdeligt noget. Mhm. Jeg har drømt om det her. Skal vi se, hvem er der med datum har til os i dag? Se. Vi skal være i hjælpetjenesten. Begge to. Det er du mærkeligt. Jeg har lige været i hjælpetjenesten. Ej, glem det. I dag, der bestemmer vi det hele selv. Det kan vi jo ikke. De vil opdage det. Vi kan da ikke gøre for, at jeg pludselig bliver meget dårlig. Jeg har fået ondt i halsen, og desværre kommer til at smitte dig. Au, ja. Kan du ikke mærke? Jo. Helt tørt. Ja, hej, det er Maja. Jeg kan desværre ikke komme i dag. Jeg er blevet frygtelig syg. Ja, tak skal du have. Hej igen. Det lød virkelig alvorligt. Det er det også. Jeg er også ikke tør i halsen. Skal vi se, om vi kan få det lidt bedre? Der kunne jeg altid høre, når toget kom. Ved at lægge hovedet på skinnerne. Det er rigtigt. Prøv at komme, så skal du høre. Kom. Kan du høre det? Det synger. Ja. Det kommer nærmere. En dag fra alle de andre. Ja, jeg ved det. Og vi er ikke de eneste. Hvad mener du med det? Jeg mødte en kvinde engang, da jeg arbejdede i hjælpetjenesten. Hun havde oplevet det samme som os. Men hun fulgte bare ikke sit hjerte. Om lidt så bliver vi trætte. Så lægger vi os til at sove. Jeg vil ikke høre om det. I nat blev vi ført væk. Så ser vi aldrig hinanden igen. Jeg misbruger Madame Datum igen. Du får ikke en chance til. Jeg er sikker på, at der er nogen, der opdagede, at du har været der. Jeg vil ikke miste dig igen. Flygte. Hvor skulle vi flygte hen? Vi kunne lade være med at tage vores natpille. Lade være med at sove. Bare gå ud på gaden. Bare gå omkring. Håbe. Det kunne have været os.
Hvad laver I to sammen? Kom. Der er noget galt. Stop! Der er nogen, der er vågne. Ring efter hjælpetjenesten. I er jo vågne. Jamen, er det ikke Eli for Maja? Jamen, I tog hun gift for flere dage siden. Vi var sammen i teateret. Nu, Maja. Jeg er her. Blive her. Nej. Vi må så noget at spise. Som anderledes. Afvin. Utilfreds. Shh. Du skal ikke vente om. Ham, der sidder bagved dig, ham kender jeg. Han var der i fødevarecentret, den første, da vi var sammen. Elif! Maja! I er ikke sammen i dag. Vores venner havde hurtigt ved telefonen. Nu kan jeg pludselig huske en, jeg var sammen med en gang i det. En, der var anderledes, jeg kan bare ikke huske, hvad han hed. Find et sted, hvor vi kan tænke i fred og ro. Vi ringede til de venner, vi har fået opgivet i dag. Han havde sådan et underligt insisterende blik. De inviterede på middag. Jeg tænkte, at han måske havde brug for hjælp. Og vi tog med glæde imod. Vores venner var på alder med os selv. Han talte meget om, at man burde... Lidt senere ankom endnu en ven. ...give de fastlåste udfoldelsesmuligheder. De venner, vi har fået opgivet i dag. De inviterede på middag, hvor vi tog med glæde imod. Nej.
Vores ven. Desværre. Jo, vent. Vent lidt, nu husker jeg det. Lidt senere ankom endnu en ven. Der var noget underligt over ham. Han havde nogle indtrængende øjne. Akke! Han forlod os pludselig under middag. Akke! Han hed Akke! Jeg kan huske det! Det er helt sikkert, han hed Akke. Jeg kan huske det. Maja, jeg huskede noget. Information. Ja, jeg vil bare høre... Akke? Hvor bor han i dag? Forstår du, vi er hans venner. Vi har bare ikke fået adressen med hjemmefra. Han bor Grøn 5. Grøn 5? Ja. Tak. Undskyld, vi kommer uanmeldt. Jamen slet ikke. Det var da svært hyggesomt. Kom indenfor. Jeg hedder Elif, og det er Maja. Vi er dine venner i dag. Jeg kan byde på en kop god te. Den er lige brygget. Ja, jeg er alene på skansen i dag. Konen, hun er taget til møde, og børnene, de er ikke kommet hjem endnu. Jeg har først begyndt at få store børn. Det kan godt være lidt ensomt nu og da. Nå, jamen, stå ikke der hen, kære venner. Kom ind i de tilstødende gemakker. Værsgo. Ja, så I kan slå jer ned derovre. Slå jer ned der og lad hvilen falde på jer. Ja. Jeg siger mange gange, har vi to ikke set hinanden før, hva'? Jo. Det er faktisk det, vi er kommet for at snakke med dig om. Ja, vent lidt. Ja, jo, nu husker jeg det. Nu husker jeg. Jo, en køn kone. Ja. Sidst vi mødtes, der forsvarede du de fastlåste personer. Regelbryderne. Kan du ikke huske det? Ja, jeg har haft mine idéer. Jamen, det interesserer mig faktisk. Du sagde noget om, at du synes, at man skulle lade dem være sådan, som de var. Kan du ikke huske det? Jeg fortæller dig jo, at jeg var en anden dengang. Så du ikke stå ved din mening nu? Jeg er bare anderledes nu. Ja, de har gjort noget ved dig. De har ændret dig. Nej. Jeg har ændret mig. Jeg er naturligvis godt klar over, at jeg ikke kunne have gjort det uden andres hjælp. Æres den, som æres bør. Akke, vi er kommet her i dag, fordi vi gerne vil have kontakt til de utilfredse. De utilfredse? Faktisk så er Maja og jeg ikke gift i dag. Ja, vi var det for nogle dage siden. Vi har pillet ved Madame Datum. Ja, vi har snydt systemet. Vi har ikke taget vores natpiller. Ja, vi sprunget af båndet i nat, fordi vi simpelthen ønsker at være sammen hele tiden. I er jo syge, kære venner. Det går slet ikke. I må have hjælp. Ja, du skal hjælpe os, Akke. Ja, bare rolig. Jeg skal nok få fat på den. Akke, hør nu, det var kun for sjov. Så kom nu med det. Vi er så nødt til at hjælpe ham. Vi er nødt til at finde nogen, der kan hjælpe os. Vi kan jo ikke bare lade ham ligge. Hvis du går tilbage, så ser vi måske ikke hinanden igen. Jamen, hvem skulle kunne hjælpe os, altså? Min mor, Elif. Min mor, den dag vi var gift. Hun er jo ikke en af os. Jeg tror, hun kan hjælpe. Det er det, vi har brug for. Hun sidder derovre. Sæt dig ned. Prøv at se bag gardinet. Værsgo at sætte dig. Nej. Skal jeg? Jeg håber, I kan lide det. Og I to, I holder stadigvæk sammen. Ja, det tænkte jeg nok. Jeres øjne stråler. Tillykke med kærligheden. Tak. Tak. Skål. Skål.
Kan I lide det? Mm. Er der noget galt med din fod? Ja, kom her, lad mig se, hvad jeg kan gøre. Det var da, vi sprang af båndet. Går det ondt der? Ja, lidt. Men den er ikke brækket. Du skal bare have en bandage omkring. Støtteben, det har man rigeligt af i min alder. Skal jeg hjælpe? Ja, jeg drømte også engang om kærligheden. Den rigtige, ikke alt det her karusel, halløj. Det blev ved drømmen. Ut, sådan. Ja, nu kan du næsten danse igen. Hør her. Der er en briks herinde i rummet ved siden af. Ja, det bliver nok lidt trangt for jer. Men det har I vel ikke noget imod. Nej. Okay. Godnat. Tak for hjælpen. Velbekomme. Jeg synes, jeg hørte stemmer. Er alt, som det skal være? Ja, ja. Ja, jeg sidder bare og vrøvler lidt for mig selv. Vi har allerede begyndt at skabe os en fortid. Mm. En mor. Det er en begyndelse. Maja. Hvis ikke jeg havde mødt dig, så havde jeg ikke vidst, at man kunne have det sådan, som jeg har det lige nu. Hvordan har du det? Jeg har det meget, meget, meget godt. Det har jeg også. Hun hedder Varenka. Hvem? En kvinde, jeg mødte engang, jeg var i hjælpetjenesten. Jeg skulle tale med hende, fordi hun var en fastlåst personlighed. Altså en sindssyg, som de kalder det? Ja. Hvad tror du, de vil kalde os? Jeg slog en mand ned, hoppede udskiftningsbåndet, brugte ind i Madame Datum. Sindssyg. Ja, præcis. Men det er vi jo ikke. Det er Varenka heller ikke. Godmorgen, mor. Nej, hvor hyggeligt. Besøg lige fra morgenstunden. Jeg er som dårlig nok stået op endnu. I spiser da morgenmad med mig, ikke? Jeg har slet ikke fået læst mine anvisninger for i dag. Hvad hedder I? Ja, en af jer må være mit barn, ikke? Eller dig? Tænk, jeg vidste slet ikke, man kunne komme den vej ind. Jamen, der er der ikke nogen indgang. Hvad i alverden? Det er, fordi vi var på besøg her i går, og så... Fra i går? Ej, hvor modbydeligt. Væk fra hinanden. Hvad bilder I jer ind? Skynd jer. Vær til sit. Åh, ja, det er afskyeligt. Sammen. Maja! Du skal ikke vente. Elif! Hov! Vent! Elif! Maja! Vent! Hvad er det,
Lisa må have udskrevet 10 gange flere til hjælpetjeneste end normalt. Vi må få fat i Varenka. Hun kan sikkert hjælpe os. Kom. Information. Hvad kan jeg hjælpe med? Mit navn er Søren. Jeg vil høre, om du kunne oplyse mig om en adresse. Lige et øjeblik, Søren. Hvad sker der? Jeg vil blive stillet om nu. Oplysningen, det er Tog. Du vil gerne have noget information om et navn og en adresse? Ja. Det er Søren her. Jeg vil bare lige høre, om ikke du måske kunne hjælpe mig med om... Hvorfor gør du nu det? Nu bliver det først mistænksomme. Prøv at høre, de er mistænksomme. Den stemme der, det var den samme som i går. Vi kan ikke bare gå derind. Ikke længere. Så ikke en mistro, vi har skabt. Hjælpetjenesten her overalt. Kom. På den her vej. Vent her. Jeg er tilbage så hurtigt som muligt. Nej, Elif, stop. Hvis du bliver opdaget. Du kommer ikke langt med den fod, hvis de opdager dig. Det er bedst, at du venter her. Ja. Rød Angelica til hjælpetjenesten. Rød Elisa til jobfordelingen. Grøn Emanuel til hjælpetjenesten. Nå, det er måske også to, der skal arbejde sammen i dag. Ja, det er det vist. Jeg kan godt lide kvinder med mørkt hår. Så var det da heldigt, at vi skulle arbejde sammen i dag. Men jeg har et lille problem. Det kan være, at du kunne hjælpe mig. Jeg skal finde en adresse på en kvinde, men jeg kan ikke få fat i den. Så skal du bare trykke enter derefter kode. Kode? Den kode, du fik i morges, da du mødte. I dag. Dine anvisninger. Nå, mine anvisninger, ja. Men dem har jeg glemt. Inde på et af de andre kontorer. Nå. Hvad skal jeg så gøre? Det var slemt. Så er det godt, du arbejder sammen med en af de bedste. Snap. Tak. Jeg tænkte på, det er ikke for at virke påtrængende, men vi kunne måske bryde mønstret en smule. Hvad mener du? Selvom vi nok begge to er godt gift i dag, så kan vi jo godt hygge os lidt i arbejdstiden. Jeg kan godt lide kvinder med mørkt hår. Okay. Jamen, det kan vi da godt. Du kunne så ikke gå ind ved siden af. Der kommer så mange mennesker her. Jo, tak. Meget gerne. Prøv at stille dig her. Luk øjnene. Jo, tak. Meget gerne. Så må du ikke åbne dem, før jeg siger til. Jeg kommer lige om et øjeblik. Hallo? Jeg er klar nu. Hallo? To sekunder. Jeg kommer lige om lidt. Hallo? Bærte til parfordelingen. To! Grøn i manden til hjælpetjenesten hurtigt. Thank you.
fik du adressen? Ja. Er I fra hjælpetjenesten? Nej, vi er ikke fra hjælpetjenesten. Vi skulle tale med Varenka. Bor hun her? Varenka, hun blev kaldt bort. Hun kommer snart igen. Værsgo at komme indenfor og vent. Jeg hedder Hanne. Jeg hedder Elif. Jeg hedder Maja. Værsgo, sæt jer over i sofaen. Der er lyset bedst. Det er så sjældent, vi får gæster. Er I Varenkas venner? Kommer I for at hjælpe hende? Ja, eller for hun kan hjælpe os. Ja, det kan være lidt svært at skille. Ja, undskyld, det virker helt forkert, altså fotografiapparatet, båndoptageren. Men det er fordi, jeg vil så gerne fastholde det her øjeblik. Og jeg har en drøvtykker hjerne. Ja, det smitter ikke. Du ser helt forskrækket ud. Nej, overhovedet ikke. Jeg kan ikke opfatte det. Min øre er for langsomt. Når jeg hører en, der synger smukt, så tænker jeg, åh, hvor er det dejligt, jeg har optaget det, så kan jeg sidde stille og fredeligt derhjemme i aften og lytte til det. I tror måske, jeg er gal, men sådan opfatter jeg det ikke. Det er bare det, at verden og jeg, vi har hver sit tempo. Vi er så nødt til at vide, om Varenka bor her eller ikke. Altså, kommer hun eller kommer hun ikke? Nu kommer jeg til at høre den optagelse utallige gange. Utallige gange? Jeg kan lige så godt fortælle jer sandheden. Vi bor her fast. Jeg hedder Gigi. Æbleflugt. Hvordan fandt de os? Jeg havde Varenka i behandling. Hvad skal I have hjælp imod? Imod? Måske snart til. Hjælp til at leve på en anden måde. Vi får aldrig lov til at være os selv. Jeg hele tiden ændringer. Fremad. Men lige så snart vi når frem, så fjerner de vores erindringer. Vi får aldrig nogen fortid. Vi håbede, at Varenka måske. Det er ormen. Du er på sporet af den. Det er derfor, den er begyndt at plage dig. Vi har alle sammen fået påført en snylter. Den sidder inde i os. Den kryber
omkring i gangene, i hjernen. En slags orm. Den bliver særlig ondskabsfuld, hvis den bliver opdaget. Har I aldrig drømme? Perverse billeder. Fantasier om ondskabsfuldheder, mens I sover. Jeg henter lige et sæl. Hvad ved I egentlig? Vi har brug for din hjælp. Kan du huske den dag, vi talte sammen? Jeg var i hjælpetjenesten. Selvfølgelig. Selvom det hjalp stort at tale med dig dengang. Alt det, du sagde til mig den dag, det var præcis, hvad jeg selv sad og følte. Jeg har lige mødt et andet menneske, som jeg har lyst til at leve med resten af mit liv. Nøjagtigt som du selv havde prøvet det. Hvad nu, hvis jeg er blevet klogere? Hvad nu, hvis jeg tog fejl? Det tror jeg ikke, du gjorde. Jeg tror, du mente hvad det eneste ord, du sagde. Marinka, vi er stukket af, fordi vi ønsker at leve sammen for altid. Vi tænkte, at du som utilfreds måske kendte andre. Og vi kunne slå os sammen. Kom. Har jeg overhovedet tænkt på, hvad det er, I flygter fra? Ja, selvfølgelig. Det er netop derfor, vi flygter. I vil sige farvel til en verden, der er skabt kun for, at vi hver især kan føle, at hver eneste dag, hver eneste sekund er noget enestående. Hvert øjeblik er et nyt øjeblik. Nye indtryk, nye venner, nye kærester. Og nu er I vendt ryggen til alt det og synke ned i hinanden, og på den måde, så vil I afskære alle andre fra opleve jer som de enestående mennesker, ja. Jamen, du er jo selv oplevet nøjagtigt det samme. Hvordan kan du vide, at det menneske, du er parat til at ofre alt for nu, at det ikke vil kede dig ihjel om et par måneder? Det er Maja. Vi elsker hinanden. Vi vil gerne være sammen. Vi er bare alle sammen fastlåste for at få lidt fred. Men jeg har en mulighed. Gul. Nummer 13. Første til højre. Der kan I være i fred. Hvem er dig selv? Klar mig. Jeg står af her. I står af næste gang. It's only love.
Maja. Vi er sammen, Maja. Vi har snydt dem. Vi er sammen. Endelig sammen. Se, meget badeværelse er det hele. For mere, vel? Nej. Og så er der bare én ting, som jeg har glemt. Hvad er det? Så, det er aldrig for sent at bære sin kone over dørtasken. Maja. Jeg vidste ikke, man kunne være så lykkelig. Og lad der blive lys. Se, nu virker den igen. Det er ikke noget. Jo, hvad var det? Det var bare sådan en underlig knirken. Ligesom noget transportbåndet knirker. Er det dog for en uhyggelig tanke? Ja. Vi er koblet fra. Ikke flere natpiller. Og aldrig mere transportbånd. Vi skal begynde at vente til det. Det er en meget, meget smuk stol. Og ved du hvad? Det der, det er vores stol. Det er ikke bare vores stol, det er vores lejlighed. Ja. Det her, det er vores personlige lejlighed. Jeg hedder John. Det er Gunhild og Lise og lille Poul. Vi er jeres venner i dag. Vi skulle ses til noget aftenkaffe. Hør, I er der Ingrid og Herman. Blå 13, første til højre. Nej, vi er gul 13, første til højre. Nå, så kan jeg det bedre forstå. Jamen, vi ses jo nok en anden aften. Det kunne også være hyggeligt. Vi ses. Det her er den anden dag i vores nye liv. Maja siger, hun ikke kan blive lykkeligere. Men det tror jeg ikke. For jeg er allerede mere lykkelig i dag, end jeg var i går. Harmonikaen. Er det ikke den samme som i går? Jeg tror, du et barn gør, hvis det vågner op i en lejlighed med harmonika. Vi må nok vende os til den lyd hver morgen. I hvert fald, når vores naboer har børn. Jeg troede bare, det havde sat tiden i stå. Jeg er helt vildt gentaget, så er det uendeligt. Hvordan skulle det kunne det?
harmonikaen, lampen, fuglen, regnen, alt er det samme. Vi har fået fast adresse. Ja, det er måske bare det, man skal vende sig til. Du har det da godt, ikke? Jo, jeg har det fint. Perfekt. Jeg har det præcis, som jeg kunne ønske mig det. Jeg er jo sammen med dig. Har du stillet stolen tilbage? Nej. Er det der lige noget, vi skal prøve? Det går. God aften. Jeg hedder John. Det er Gunhild og Lise og lille Poul. Vi er jeres venner i dag. Vi skulle ses til noget aftenkaffe. Altså, løgn, det kan ikke gentage sig, det her. Prøv at vente, jeg har en idé. Hør, I er der Ingrid og Herman. Blå 13. Første til højre. Ja, det er vi. Velkommen. Nå, ja. Så kan jeg det bedre forstå. Jamen, vi ses jo nok en anden aften. Nej, hør lige her. Vi er Ingrid og Herman. Kom indenfor. Velkommen. Det kan også være hyggeligt. Vi ses.
aften. Jeg hedder John. Gunhild og Lise og lille Poul. Vi er jeres venner i dag. Ja, vi skulle se sådan noget aftenkaffe. Hør, ja, der er Ingrid og Herman. Blå 13, første til højre. Nå! Jamen, så kan jeg jo meget bedre forstå det. Jamen, vi ses jo nok en anden. Ja, det kunne altså være hyggeligt. Det er håbløst at fortsætte. Giver op nu, så får de det jo, som de vil have det. Det gør de jo alligevel, selvom vi holder ud. Kan du ikke se det? Varenka har snydt os. Vi ender ligesom Gigi og Hanne. Udstøtte. Mens vi langsomt kvæles i vores minder. Det kan ikke engang min kærlighed til dig forhindre. Stille. Jeg vil ikke høre det. Du elsker mig ikke. Du har aldrig elsket mig. Forræder. Forræder. Du må ikke sige sådan noget. Du må ikke. Det er ormen, der gnaver. Du må ikke skille os ad. Vi er begge så ved at blive sindssyge. Følges ad. For altid. Sorgen. Jeg står og siger godnat, til det bliver morgen.
døde? Nej. Ikke endnu. Er du sikker? Ja. Jeg tror, vi må lære at leve med det. Hvor er vi? Jeres gæster fra i går henvendte sig til hjælpetjenesten, så vi kunne holde øje med jer og skovle op for skinnerne før tæppe fald. Hvorfor er du her? Jeg skal dø, hvis I ikke har noget imod det. Al jeres jammer tog det sidste humør fra mig. Jeg er den første og den sidste. Den første i det nye samfund, den sidste i det gamle. Da jeg var ung, der var verden, den var så ulykkelig, så den kun havde lyst til at tage livet af sig. Alle begik selvmord. Ingen kunne se meningen med livet. Meningsløsheden bredte sig som en pest. Selve livet truede med opløsning. Så fandt vi på udskiftningssamfundet. Og nu kommer I så her og ødelægger det hele. Ved heller ikke at ville leve. Der var sorg, og der var bekymringer dengang. Men der var også værdier, som I ikke må slippe. I må genopleve dem. I må nedbryde al den der kunstighed. I må give menneskene lov til at vende tilbage. Liv. It's all.